Velkommen til Powerpause-portalen. Jeg håber, at du vil finde mange brugbare pauser her, som kan give dig lidt mere tid og mere energi i din hverdag. Pauserne er inddelt i 3 kategorier. Den ene kategori er meget til kroppen, mod hovedpine eller rygspændinger eller lignende. Den anden kategori er meget til hovedet og den mentale del, hvis der er mange tanker eller manglende fokus. Og den sidste del handler meget om at løfte energien, hvis man synes, det er blevet lidt tungt alt sammen. Jeg vil egentlig anbefale dig ikke at tænke så meget over, hvilke videoer du vælger, men bare lidt tage den første, du lige falder over og bruge din intuition. Det er helt sikkert den, du har brug for. I nogle af videoerne siger jeg, at du kan gentage øvelserne eller gøre det flere gange. Det gælder naturligvis for alle videoerne. Du kan gense dem, eller du kan gentage det, jeg viser dig, lige så meget du vil. Effekten bliver bare større. Rigtig god fornøjelse.